morgen. Og nu starter jeg bloggen ud. Jeg er faktisk igen. Er jeg et, som I kan se, så er jeg faktisk igen i Esbjerg. Så i dag starter jeg bloggen ud i Esbjerg, og jeg lige vågnede faktisk næsten. Det kan I se faktisk for noget tid siden. Hvis jeg er stadigvæk lidt træt, så hvad hedder det, så må I bære over med det. Og, men jeg skal faktisk ned i byen og købe nogle ting, så ja, I kan bare følge med. Men i hvert fald så så vender jeg tilbage, når det er, at jeg er nået lidt længere ind. Så hej. Hej igen. Så er jeg tilbage, og jeg er kommet en lille smule ind. Hvis I kan se her, som I kan se herover, som I kan se herover, der bliver simpelthen bygget, og der larmer lidt. Så kender man faktisk Esbjerg bedst, når det larmer. Og det er jo fantastisk. Men jeg er faktisk kommet lidt længere ind nu. Og det er jo simpelthen så godt, at når man er her i Esbjerg, så kender man jo Esbjerg bedst ved, at man faktisk ved, hvordan man skal sådan, på en måde, hvad skal man sige, jeg skal lige over for det her lys her, så man kender Esbjerg bedst, når det er. Men jeg tager lige hat på. Der var grønt der. Men man kender Esbjerg bedst, når det er. Men i hvert fald så vil jeg sige, at jeg skal i hvert fald, så er jeg nået lidt længere ind, og ja, jeg er faktisk inde ved skøjtebanen nu. Jeg har hat på, fordi det faktisk er blevet en smule kold, og det er jo rigtig dejligt, at det faktisk er blevet sådan, at man skal have skøjtebanen op i Esbjerg, og det er jo også derfor, man kender Esbjerg bedst. Så ja. Men altså, jeg er på vej over til skøjtebanen i hvert fald. Jeg har skøjtebanen lige ved siden af, hvor jeg faktisk går lige her. Yes. Så i hvert fald så vil jeg sige, at jeg er i skøjtebanen. Og der er selvfølgelig åben i den ene side, fordi de skal lige have lidt nye slanger og nyt band og nogle ting. Så ja, men i hvert fald så vil jeg sige, at det er lidt dejligt, fantastisk at være her i Esbjerg, fordi og der er også den søde juletid, hvor der er julelys op og nogle ting, men i hvert fald så ses vi bare en smule senere. Hej alle sammen, så er jeg tilbage igen. Jeg er lige inde på McDonald's for lige at få noget mad, og så er det jo dejligt, og så skal vi videre igen. Jeg har bestilt 4 poser tops, og så er det jo bare, at sådan er det jo, men jeg skal have min mad med, og jeg er ved at være klar. Så så det er. Har vi min mellemkoler med? Så yes. Tusind tak. Og fortsat god arbejdsløst til jer faktisk. Så
Men jeg har fået min mad nu, og så er jeg ellers på vej igen. Og så er der igen en tilbage. Vi siger i hvert fald, at vi ses om lidt igen. Hej alle sammen, så er jeg tilbage igen. Jeg er lige inde på McDonald's for lige at få noget mad. Og så er det jo dejligt, og så skal vi videre igen. Jeg har bestilt 4 poser tops, og så er det jo bare, at vi... Nej, der er ikke nogen! Sådan er det jo, men jeg skal have min mad med, og jeg er ved at være klar. Så... Ja. Hvad er det for en numse? Så... Det er... Har vi lige min mellemkoler med? Så, yes. Værsgo. Tusind tak. Og fortsat god arbejdsløs til jer faktisk. Så. Men jeg har fået min mad nu, og så er jeg ellers på vej igen, og så er der igen en tilbage. Vi siger i hvert fald, at vi ses om lidt igen. Så er jeg lige kommet ud fra McDonald's, og det er den mest omtalte mad, som man har, når man er tømmermand. Nu har jeg ganske vist ikke tømmermand, fordi at jeg har ikke drukket noget, men i hvert fald vil jeg sige, at jeg tror, jeg vil slutte den her blog af her, og så vil jeg sige, at husk at følge mine sociale medier, som jeg linker ned i beskrivelsen. Og husk at tjekke Millemias video ud, eller videoer, kanal ud, som jeg også linker ned i beskrivelsen. Og så ses vi i hvert fald i min næste video. Kan I have det indtil da, så ses vi. Hej hej.